Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Viewcraft. Så vi skal sætte på en måde, eller Viewfaction. Så skriver vi her, fordi jeg optager selvfølgelig, så skriver jeg lige op til YouTube. Jeg skal også lige, fordi vi er klar. Men jeg kommer med venner, de er live. Det der, I kan gå ind og følge de blå øjne og XYZ Gamer her. Det skal jeg nok give link ned i beskrivelsen. Skal nok give link. Jamen, i dag skal vi vel starte ud på med et, jeg har allerede skaffet lidt, men altså, i dag skal vi starte ud med, at vi skal op ud i faction, så vi går lige til spawn. Jeg går lige små 5 sekunder, og jeg har også fået optifan. Så ja, altså for at komme ud og gøre det her, og jeg vil gerne have 5 like på den her video, og så laver jeg en episode 2. Ja. Boom. Så stop for helvede. Gå væk. Laura. Der står bare, at jeg bruger kill-Laura, som jeg ikke gør, kan I se. Jeg slår bare på ham. Jeg havde også godt armor på, som der også blev taget skade af. Hvorfor siger chatten? Chatten. Jeg hacker. Kan ikke finde ud af, hvordan man au, for sivsten 17. Ej, der er en heks. Væk. How to get cheater ikke. Løb for livet. Shit. Jeg tænker bare, at vi skal gå i kamp med at vinde nogle sådan. Jeg tænker stadig med til noget sand. Godt til nogle vinduer. What? Det er vel noget. Hvad sker der jo rigtigt? Det er mere mig selv. Okay. Ja, lad os bare få mine, så vi får kul.
noget sent til i hvert fald. Jeg tænker, vi skal bo ude på havet, så... Æblemus. Okay. Men jeg tænker bare, at vi går ud og der er nogen, der ikke bor her, tror jeg. Hvad vil jeg dog leve? Kul. Kul. Jeg elsker kul. Jeg har sorte hænder. Kul. Sorte hænder. Kul. Sorte hænder. Jeg har sorte hænder af mine kul. Da jeg var kul og gammel, sagde kul til mig. Hvis jeg ikke nu kul, så... Ja. Ja. Jeg nu sætter meget kul, så vi har allerede en stik. Står der. Det kan du ikke dyre af. Spawn. Spam. Jamen, der er godt nok sindssygt meget kul. For satan. Giv mig sådan en cow food. What? Nu er lidt i XP. Men det kan også lige dræbe kaninen heroppe. Der er faktisk så... Boom. Hvad seriøst, hvad er det der hovedet? Ja. Lad os bare lige få noget sne, så hvis nogen er på at tage os, så dør de. Eller i hvert fald ud over, at de kan blive en skybase. Man leve skybase. Wow. Nå, hvis jeg lige vågner her, så wait. Jeg ved ikke, om vi kan se det, men jeg skal pause. Så er jeg tilbage igen. Nu har jeg lige fået stemmer. Så ja. Ja, vi har lige stemmet, så fordi ja. Det gør vi bare. Nu har jeg fået lidt effekt. Jeg tænker, vi skal... Man gerne vil skybase.
Jeg tænker bare, at jeg elsker Skybase. Hemmelig. Jeg tænker, hvor skal vi dog starte? Jeg tænker lige, vi tager en masse først. Okay, jeg spiller lige. Det får lov til at skrive et skid, det her. Nå, men vi skal lige få sjovt her. Der har VIP-gear, hvis I spørger. Her tongen. Ja. Jeg ved ikke lige, hvor det er med. What? Hvad skete der der? What the fuck? Jeg blev sgu ud over. Jeg blev skubbet ud over. Ej, hvor snyd. Nu har jeg mistet mine ting. Ej, det mener de seriously ikke. Okay, nu først. Ej, hvad sker der? Men seriøst, hvad sker der? Kan du høre? What the fuck? Ej, fucking umuligt. Umuligt. Hvad synes sker der? Gå lige væk med. Aua. Nej. Ej. Ui. Jeg forsøgte. Hvordan synes du, den kommer derovre? Men så på den klamme serverlag.
sker det? Seriøst, hvad sker der? Men jeg tror, jeg vil stoppe videoen nu. Vi ses og have en dejlig dag. Hej.